1983 udgav Nintendo en ny maskine i Japan, kaldet Family Computer, eller bare Famicom. Og selvom markedet for spil i Vesten så dødt ud, udgav Nintendo den også i USA 2 år senere. Nintendo Entertainment System, som den nu hed, udkom sammen med spillet Super Mario Bros. Hovedpersonen Mario havde startet sin karriere i Donkey Kong-spillet, men han var blevet pudset grundigt af. Nu kunne han både svømme, skyde med ildkugler og vokse sig større, og frem for alt kunne spilskærmen scrolle. Nintendos 8-bits-maskine blev en succes, og andre firmaer fik også troen på computerspil tilbage. I 1986 udgav Sega en konkurrent til Nintendo. Maskinen hed Master System, og mange af spillene var platformspil, en genre, som var blevet populær efter udgivelsen af Super Mario Bros. Som bekendt er der på markedet 2 forskellige spillebokse, Nintendo-boksen og Sega-boksen. Og der har været en del diskussion om, hvilken en af dem der er den bedste. Det er svært at sige, men der er i hvert fald lavet både gode og dårlige spil til begge bokse. Men selvom Segas Master System solgte godt i Europa, var det stadig Nintendo, der dominerede spilmarkedet i størstedelen af 1980'erne. Og mange af hovedpersonerne i Nintendos spil var figurer, som vi stadig ser i spil i dag. Her er det The Legend of Zelda fra 1986, det første spil i serien om den unge Link, der skal frelse prinsesse Zelda og kongeriget Hyrule. Spillet blev skabt af Shigeru Miyamoto, manden der også havde skabt Donkey Kong og Mario. Det var første gang, man kunne gemme, hvor langt man var kommet i et spil, og det gav muligheder for større spil med en mere indviklet handling. Metal Gear fra 1987 handlede om agent Solid Snake, som blev kastet ned med faldskærm bag fjendens linjer. I dag fortsætter serien stadig med Metal Gear Solid-spillene til PlayStation 2. Grafik og lyd er selvfølgelig noget helt andet i dag, men den luskede stemning er stadig den samme. Spillekonsollerne var mere populære end nogensinde, men samtidig var der et marked, som også blev større. Dette er ikke en reklame for hverken kildevand eller kondisko, men noget helt andet. At hjælpe dig med at bruge din energi intelligent og rationelt. Det er Commodores mål. Verdens mest solgte hjemmecomputer er Commodore 64-maskinen, og den udkom i 1983. Det var en billig computer, men spillene var generelt gode. Nye genrer, som for eksempel sportsspil, blev enormt populære at spille. Nogle af de nye genrer gjorde sig også bedre på en hjemmecomputer end en spillekonsol. Pirates var skabt af Sid Meier, der også har lavet Civilization-serien, og det var en perfekt blanding af strategi, adventure og action. På den måde havde det noget for enhver, og Pirates blev et af de bedst sælgende spil til Commodore 64. Det var også til Commodore 64, at klassikeren Great Gianna Sisters udkom. Spillet handler om søstrene Gianna og Maria, som smadrer stenblokke, hopper på fjender og skyder med ildkugler. Det er ikke så underligt, hvis man synes, det lyder bekendt. Det gjorde Nintendo også, og på grund af at spillet mindede for meget om Super Mario Bros., blev det fjernet fra hylderne. I løbet af 80'erne var troen på computerspil for alvor vendt tilbage. Nye genrer var opstået, og nye spil og maskiner var kommet til. I midten af 1980'erne begyndte den nye Amiga-computer fra Commodore at overtage den gamle 64'ers position som spillecomputer nummer 1. Amigaen var vitterligt lidt af en revolution. Man brugte både mus og tastatur. Alt foregik på disketter. Loadetiden var meget hurtig, lydkvaliteten meget høj, og antallet af farver mange gange større end på 64'eren. Da Troldspejlet begyndte at sende i 1989, var Amigaen så veludviklet, at det var logisk, at det nye tv-program skulle have en signatur, der var lavet på den. Goddag og velkommen til Troldspejlet. Vi starter i dag med 3 nye computerspil. De 2 Amiga var med til at åbne markedet, så alle kunne forsøge sig. Resultatet blev en syndflod af Amiga-spil fra de allermest professionelle, der udnyttede grafikken og lyden, så spiloplevelsen blev helt ny og anderledes, til spil lavet af folk, der sad derhjemme og puklede. Amigaens software var nem at arbejde med, og mange nye spilskabere begyndte hjemme i stuen. Jeg startede, da jeg var 12 år, tilbage i 82 må det være, med en lille computer. Jeg fik tillokket mine forældre at købe til mig, og der har jeg så siden først lært Basic, og så videre de forskellige computersprog, og selvfølgelig er jeg helt vild med at spille computerspil selv, og så får man også lysten til at rette de fejl, som man måske synes, der er i spil, og lave noget, der er bedre. Amigaen serverede en hel række nye spiloplevelser, som langsomt gjorde det at spille computerspil til noget, der også krævede tankevirksomhed og strategisk planlægning.
For slet ikke at tale om humor, det gennemgående element i det banebrydende Monkey Island. Blandt de revolutionerende titler i disse år var også det første Sims-spil, SimCity, starten på en helt ny udnyttelse af computerspillets muligheder. Og racerspillene fik også et løft, der var markant, selvom det ser primitivt ud med vor tids øjne. Filmspillene føltes endnu mere som rigtige film, og flyspillene begyndte at nærme sig virkelighedens flysimulatorer. Mens Amigaen blev en populær kombination af computer og spillemaskine, købte en stor del af verden sig fattige i konsolspil, især til Nintendos 8-bits boks. Sega var den værste konkurrent, og i 1989 lancerede de deres Mega Drive i USA som Genesis. Det var tydeligt at se forskellen på de gamle 8-bit-spil og så de nye 16-bit-spil til Mega Drive. Både spilmager og spillere begyndte at lægge vægt på grafikken og lyden. Blandt dem, der skulle demonstrere de 16-bits muligheder, var Segas helt nye frontfigur, pindsvinet, der skulle slå Mario. Udover Sonic mødte spillerne på Mega Drive en række andre nye figurer, som for eksempel den hyggelige lille Cool Spot og hans eventyr på stranden. Og så var der racerspillet Micro Machines, hvor det allerede velkendte legetøj blev omsat til videospil. Og i Jungle Strike imponeredes man af den virkelighedstro fornemmelse, når man i sin kamphelikopter sneg sig hen over junglen for at samle soldater op og nedskyde tanks. Det var små ting, der gjorde en forskel. Lydeffekterne lød bedre, og der var plads til, at helikopterne kunne få en skygge og dermed øge realismen. Med Mega Drive-maskinen havde Sega taget føringen på konsolmarkedet for en tid. Nintendo var dog stadig de største, og kort efter svarede de igen med deres egen 16-bits box. I Japan hed den Super Famicom, mens den hos os blev kendt som Super Nintendo. I første omgang satsede Nintendo på at give os nyere og flottere udgaver af spil, der var godt indarbejdet i forvejen. Super Mario blev til Super Mario World, og figurerne fra Marios verden begyndte at optræde solo. I Yoshi's Island var det for eksempel den lille Yoshi, der tog på eventyr alene. Computerspil og konsolspil begyndte at skille sig ud fra hinanden. Amiga-spillene blev mere og mere indviklede, mens Nintendo og Sega satsede på underholdning med flot grafik og imponerende lyd. Platformspillene blev deres fornemste type, men også kampspil, superhurtige actionflyspil og skydespil blev noget af det, konsollerne var bedst til. Trodsfejlet er slut for denne gang. I næste uge ser vi blandt andet på det nye spil i Tomb Raider-serien med den legendariske Lara Croft